Spisetid! Velkommen tilbage til spisetid. Lige så snart er vi koldt af før, så sagde han, at det er spisetid. Så... Klokken er også mange. Hvad? Han gider ikke bruge It's sit time kort. to eat. Nah, I know this place. Det er fordi, jeg klikkede på map-knappen i stedet for noget. Ah. Lad os spise nogle crackers. Du trykkede på M som mad-knappen. Nej, enter. No. Enter som Og så løber vi. Nå, der er også en anden dør. Og her er der et monster fremover. Jamen, den dør var nemlig låst. Nå. Men prøv nu lige... Prøv nu lige at gå der. Alright, så går du der. Ja. Og så smider du noget rådden kød, når monsteret nærmer sig. Ja, men... Se! Men den er lige derhenne. Hvis jeg smider det her, så løber den hen mod mig. Okay, kan du gå videre til venstre? Jeg ved godt, det ligner en væg, men jeg tror... Okay, den er god nok. Det. Men du er altså nødt til at komme... Oh! Damn! Ja, præcis. Yeah. Det kan du nu. Bum. Hvad fanden brokker han sig over? Det skulle pisse nemt. Ja. Jeg tror også, at de bliver... Hvad var det? 204? 244. It's locked. Maybe we should try later. Get the fuck out of there. Made it. Jeg er klar. Booyah! Jeg dør for evigt. They're destroyed. There's no way I'm getting down there. I have to try the other side of the building. Ja. I don't need the map. I know. Jeg forstår overhovedet. Jeg ved det. Det er fordi det er expert mode, så må vi ikke se kortet garanteret. Fuck mig. Jeg kan ikke orientere mig. Og nu er det sulten igen. Made a Huge mistake. Måske skal vi indrømme, at vi er nogle usis. Det er en t-shirt. Slå det fra. Jamen, kan man det? Nå, ja, kan det var man på godt. i-knappen, var det ikke? Prøv lige. Det var ikke knappen. Jo. Tror du ikke? Jeg tror, vi er nødt til lige at gå hjem igen. Nå, men Nu går vi lige lidt frem. Okay. Altså, jeg tror altså også, vi er ret tæt på 203. Det er lige der. Sådan der. Yes. Er det... Jeg kan godt huske det her. Det giver ingen mening. Alright. Kan du... Det er ret grineren. Hi. Did you bring her doll? I don't want to talk about that. Talk about what? Until you show me you can even hold it, let alone talk about it, I've got nothing else to say to you. Men det er smooth jazz. Hvilket altså igen leder tankerne hen på Twin Peaks, og dermed det er men og det er fint. Det er helt fint. You think it's safe to party here? I feel pretty safe. There's monsters out there. It's not safe, to forget it. Det bestemmer du. Det er dig ved keyboardet, Nico. Der er sgu da monster. You choose the adventure. You must have seen them. The hideous creatures out there. Let's relax for a minute, shall we? I'm trying to save you. Fuck, hvor han griner af sin egen bøvser. How long has this thing... I need to know what's going on. Talk to me, please. We really need to calm down here. Can't be doing you any good to worry yourself like this. Hey, vent nu lige. Hende der kvinde derovre, der er ret creepy, faktisk bliver bare ved med at stirre efter dig. Skal du ikke give hende kattedukken? Kunne det være den doll, hun snakker om? Jeg tror nemlig, der er en herude. Why not? You know why not. Jeg ved godt hvorfor, faktisk. Jeg tror, man skal herind. I'm not going in the bedroom yet. Well, screw that. Jeg er også mere bare sådan, egentlig... Hey, der var den. Der var dukken. Weird old doll. Der er nogen der. Hvor fik du det fra? Just books and a few papers. Double rainbow. All the way. Perfect. Så ved man, det er ham, der er vanvittig, og at alt det, han ser, bare er noget, han forestiller sig. Ja, præcis. Hvilket jeg faktisk tror, det er lige nu. It's got a woman's touch. Jeg ved godt, der er lige nogle steder, for eksempel hullerne i væggen, der ikke giver mening. Men okay, men hvad? Og så nu, hvor du giver hende dukken. I can see you holding it. Now give it to me.
Gør så. Nå, jeg skal... Nej, for helvede, forkert knap. Hver gang. Hver gang forkert knap. Jeg skal nok lære det. Here you go then. Thanks for that. I know it must have been hard for you. I don't know what you're talking about. Ja, det var inde i rummet ved siden af. Det kan overhovedet ikke have været svært. Well, I have what you asked for. Meet me outside when you're ready for it. I don't know what you're saying. But hey, why not? Jeg forstår ikke, skal de forestille at være jævnaldrende, eller er hun gammel, eller? Jeg synes også, hun ser gammel ud. Ja, det synes jeg I altså. princippet har de jo næsten samme hårfarve. Jo, bevares. Lovely party, isn't Nej, det er Kenny, så det er... Godt af mig til mig at kende. What's wrong with you? There's something the matter with you. It's obvious. I don't know how you held out this long. Det vil jeg også reagere, hvis jeg er en gut. Sådan, Selv uden noget for munden. Nej, nu bliver det mærkeligt. ja, det her, jeg finder. Ey, The fantastisk. handgun. Now if you Fuck, nu forsvinder hun. Wait, where did she go? Jeg fik ikke engang snakket med hende. Fuck, det var dumt. Skal man det? Nej, det kan de ikke. Det kan jo ikke passe. Nej, men det er bare... Så havde jeg måske vidst, hvad det var, hun ville. Nå. Fordi nu sker der... Shit! Ad. Det er nemlig ret gustent. Damn! I got no choice but to take him down! Godeste niveau. Jeg tror lige, du ødelagde mikrofonen. Shit. Det skal kede af. Det var fint. What to take him? Damn, what happened here? Ej, hvorfor siger en damn hele tiden? Was a party going on 5 minutes ago? I'm a bit worried. I'm not in good shape. Det er jo ham, der slog mig ihjel for helvede. Altså okay, wow. What the hell just happened to me? Det ved jeg ikke, jeg klikkede ud bare. Jeg tror bare, at der ikke... Det her spil er ubehageligt. Havde du regnet med noget andet? Nej. Don't really want to think too deeply into it. I need to find a way out of these apartments. We can make it to the other fire exit. Fedt. Nu Yes. får vi lov at se kortet. Ja. Nå, men det er jo fair Down nok. the stairs to look around this area to see what I can find. Jamen, altså nu skal du vel bare ud af lejligheden, og så tværs hen over gangen. Og så ned der. Eller du kan gå tilbage til din egen... Nå nej, den var låst. Den er nemlig låst. Det står der, hvis vi går ud der er... Okay, vi skal i hvert fald... Ja. Først skal vi ud af lejligheden. Ja. Nå, okay. Nu skal vi lige hjem og sove. Alright. Han kan godt nok ikke holde til særlig meget. Nej. Eller også kan han bare lige at sove sine problemer væk. Hvilket jeg ikke har noget problem med. Nej, det vil jeg nok også gøre. Handle med, eller ikke? Det vil jeg tror du skal bruge noget rådent kød der. Kan man ikke bare vente det ud og spare på kødet? Hvad du mener, er han... Nej, ja, det kunne man godt. Perfekt. Hold da op, det er godt nok, for så tynde ben er det godt nok noget af et brag, det giver. Kabum! Kabum! Sådan føj, føj, føj. Blæs ham langt væk. Okay, så skal vi lige nice. hjem af. Not bad considering. Ruka Debris. Det er da godt, at han er glad for, hvordan han selv ser ud. Ja, jeg vil så også sige, at det baserer sig også på, når han har en maske på. Nej, jeg håber ikke, der er sådan et eller andet reveal med, at han sådan har skåret sin mund op eller sådan noget. Det er derfor. Det vil være så klamt. Jeg tror bare, det er for at sikre, at han det hvilket også er noget seksuelt. Nu stopper det! Jamen, jeg er sikker på det. Måske har han syfilis. Altså okay, syfilis kan faktisk godt sprede sig til hjernen og gøre en vanvittig, så det eneste du har gjort der, Nico, det er sådan set bare, at du har givet mig ret. Ja, præcis. Næste gang. Så ja, det bliver jo så syfilis. Næste tager gang vi lige en lille detur til seksuelt overført sygdomme. Ja, gonorrhea, klamydia, alt det der. Ja. Jeg vil sige, det passer meget godt til horrorstemningen og det her spil. Ja. If you don't mind me saying.